Vi er på Ågården i dag, og det er så fedt, men ja, vi skal lige vise jer lidt rundt. Okay, så lige nu der er vi ude i haven, hvor der er en masse børn, der leger rundt, fangeleger og sådan noget. Vi har taget herop for at hygge os og lave kreating og natur og sådan noget forskelligt noget. Og det er rigtig fedt, fordi det er sådan, så får man mere sådan samarbejdet sammen og nye grupper, som man ikke rigtig er sammen med normalt. Så det er ret hyggeligt. Herinde har vi spist madpakker og haft noget, der hedder morgensamling. Og vi har lavet t-shirts. Hvor man tager naturting, og så laver man t-shirts ud af det, og så giver det sådan en farve, og så, ja. Så har vi alle sammen selv haft en hvid t-shirt med hjemmefra, så har vi fundet en masse græs, planter, blomster, og så har vi så lagt det ovenpå, og så rullet dem sammen. Og så får vi resultaterne på mandag. På vores skole har man rigtig mange venner, og ja, det er ret hyggeligt. Samarbejde. Og vi er sådan ikke særlig mange mennesker, så vi kender meget mere hinanden, og vi er alle venner sammen. Der er ikke nogen, der er uvenner eller noget. Så vi er alle venner, selvom der er nogen, der går i ældre klasser, og nogen, der går i mindre klasser. Hej hej! Vi ses en anden gang.